Ja, dame der er ål, så det basker, hva'? Ja, det gør jeg. Ja. Og kæft, er der så mange. Så skulle du måske kun have haft 2 poser. Nej, skulle du godt have med hjem, siger du. Ja, jamen jeg siger bare, at du skulle måske kun have haft 2 poser med. Jamen det er jo fordi, det er så langt til siden, det er svært at beregne. Ja. Ikke? Jo. Men det er da også fint at kan gøre det her udenfor. Det her, jeg tænker nemlig, hvis det var det ikke, så kunne jeg gå det ude i min udstue. Det er jo lige meget. Fuldstændig. Ja. Men jeg ved godt, duften den kommer indvendigt. Det. Sådan er det jo. Nå. Det var da ikke det tagpap, du købte, Jane. Nej, det er en lille rulle. Ja, det er da bredt. Jamen, det er... Jo, det andet, det var lige så bredt. Nej, men det der ligger, der I har da lagt noget på fliseren. Nå, nej, det er fint. Nå, det er filt. Nå, okay. Nå. Det er det, vi har slået op, eller slået op med, det var tagpap. Ja, Det er vi både taget ud og over. ja.